Velkommen til denne forelæsning om selvbestemmelsesteoriens menneskesyn. Det er et menneskesyn, der både optimistisk og håbefuldt betoner livets lyse sider, samtidig med at det også realistisk inddrager livets mørke sider. Selvbestemmelsesteorien hedder jo på engelsk Self-Determination Theory, og den er grundlagt af de to herrer, hvis bog Magnum Opus, et forskningsoversigt på 700 sider, vi ser her til højre på den her slide, Richard Ryan og Edward Deci. Jeg holder den her forelæsning for mine studerende på Master i Positiv Psykologi ved Aarhus Universitet, men alle er selvfølgelig velkomne til at kigge med. Her er en oversigt over forelæsningen. Jeg lægger ud med at præsentere nogle almindelige, nogle fremtrædende menneskesyn, som vi kender dem i vestlig kultur i dag, blandt andet i psykologien. Hovedparten af forelæsningen går så med at præsentere SDT's, altså Soft Determination Theory, fik jeg sagt det, SDT's menneskesyn, som en model med seks elementer, og jeg har gengivet den her i koncentreret form, og jeg kommer tilbage til alle de der figurer og farver. Teorien skyldes Richard Ryan her, som er professor i psykologi ved University of Rochester, og Martin Warnstein-Kieste, som er professor i udviklingspsykologi ved University of Ghent i Belgien. Og det er dem, som har skrevet de artikler, ud fra hvilket jeg har stykket de her elementer sammen af antagelser og delteorier inden for selvbestemmelsesteorien, kan vi danne et samlet menneskesyn her. Og til sidst så sammenligner jeg så det med nogle af de menneskesyn, vi ser i vestlig kultur og psykologi i almindelighed. Hvis man vil vide mere om selvbestemmelsesteorien som sådan, før man går i gang med denne her forelæsning, som forudsætter noget kendskab til den, så kan man kigge på min introduktion til SDT, som ligger på YouTube, en 60-minutters præsentation af en grundlæggende teori inden for selvbestemmelsesteorien, nemlig dens behovspsykologi. Men lad os se på nogle velkendte menneskesyn. Vi kan jo lægge ud her med en klassiker. Eva fristes her af slangen i Edens have. Og det er jo det kristne menneskesyn, blandt andet som grundlagt af Augustin omkring 300 og Luther i 1500-tallet, efter hvilken vi er født i synd. Vi blev drevet ud af Edens have, fordi vi havde syndet der, og Augustin giver den tryk på at installere begrebet arvesynd. Det er ikke sådan, at vi kan komme bort af med. Det er virkelig noget, vi er født med, og som ligger dybt i vores menneskenatur. Og kun nåden giver os frelse, betonede Luther. Vi kan ikke købe os aflad, som man gjorde i datidens katolske kirke. Vi må simpelthen vente på, at det guddommelige lys falder ned på os ovenfra, og vi på den måde kan redde os ud af denne her jammerdal, som livet er, over i det hinsides i himmeri. Fordi livet som sådan er der ikke meget ved, siger man i kristendommens lidt mørkere versioner. Og der er jo også et billede der af barnet, som værende præget af en vis dyriskhed, en animalsk natur, med instinkter og impulser, som skal civiliseres og kristnes ved hjælp af tugt, ved hjælp af disciplinering, for at barnet kan blive en del af det menneskelige fællesskab. Der opstod et oprør mod den kristne forestilling om Gud som herskende over det hele, og mennesket som en arm, en stakkels synder, med humanismen og oplysning i 1500-1600-tallet. Erasmus og Voltaire, to fremtrædende humanister, som ville trække mennesket ud af Guds billede og påpege, at mennesket kan altså sætte sig ud over religion og lave instinkter ved fornuftens kraft, ved rationalitet og oplysning og fornuftspræget undersøgelse af verden, kan vi komme til at beherske den og indtage den som de mennesker, vi er, noget ganske andet end det guddommelige.
Et tilsvarende opgør mod religionen kom i 1800-tallet med Darwin, og jeg kalder det her for socialdarwinismen, fordi den var præget af samtidstænkning, af samfundstænkning. Darwin opdagede jo, at arterne ikke er gudgivende, de forskellige dyrearter og plantearter, som Adam jo fik lov til at navngive. De er ikke sådan nogle statiske kategorier, de er opstået gradvist og langsomt gennem evolution og naturlig selektion, hvorunder de stærkeste overlever. Det her diktum, som han også tog fra filosofen Herbert Spencer, og som altså også er præget af samtidens spirende kapitalisme, at slås man mod hinanden, så er der nogen, der overlever, og det er den måde, at tingene udvikler sig på. Så den der udviklingstanke, at det ikke bare er et spørgsmål om, at mennesket går her på jorden og kommer til himmeriget, men at mennesket kan udvikle sig, bliver slået fast med evolutionsteorien. Samtidig i 18 og midten af 1900-tallet ser vi en anden tænkning, som også betoner menneskets eksistens, og det er jo også eksistentialismen, hvor Kierkegaard i begyndelsen af 1800-tallet påpeger hin enkelte, altså i opgør mod en overdreven gudstænkning, så er der noget med den enkelte persons eksistens, der er meget dybt og væsentligt at hæfte sig ved. I midten af 1900-tallet, der får det med et par franske forfattere, blandt andet Camus, udtryk i forestillingen om, at altså, jamen, tilværelsen og universet er sådan set absurd, og det er kun, hvis man, som også Kierkegaard betonede, at kaste sig ind i livet og tager nogle alvorlige valg, at kun derigennem skaber man mening, fordi på forhånd er der ikke noget. Vi er egentlig en stor gudsforladt og meningsforladt verden, som dramatikeren Samuel Beckett skitseret i sit drama fra, hvornår det 1958, venter på Godot, hvor et par vagabunder sluder et par timer væk på scenen i tilsyneladende meningsløshed, mens de venter på den her figur Godot, som aldrig dukker op, og så svar kommer der ikke, og I kan jo fjerne de sidste to bogstaver i det ord Godot, altså det er Gud, man venter på, men Gud kommer aldrig, og den lidt nihilistiske eller håbløse opfattelse af, hvad menneske er for en størrelse, finder vi også i meget en samtidig filosofi, altså fra 1800- og 1900-tallet, især akademisk filosofi, hvor man virkelig har svært ved at forestille sig, at livet skulle have nogen som helst mening, og at det spørgsmål giver måske ikke engang mening at stille. Jeg husker en filosof, Arno Victor Nielsen, som stadig lever, som for en 30 år siden, sammen med Peter Kemp, som lige er død, havde et sommerkursus, som de kaldte for meningen med livet på en højskole, og så fortalte Arno, hvordan at kursisterne kunne hjælpe mig, var kommet op, og han spurgte ham om, hvad meningen med livet var, og så kunne man forestille sig noget mere latterligt, og så året efter lavede de titlen på kurset om til Tænk selv. Altså det er, hvad filosofien har at byde med, og det er jo blandt andet, fordi den er, hvad skal man sige, kritisk og overvejende negativt indstillet, hvad angår de der forhold, der har med menneskesynet at gøre. Og nu generaliserer jeg jo ret voldsomt her, men det tror jeg godt, man kan sige. Nå, et menneskesyn mere, vi skal kigge på, det er den, vi finder i lægevidenskaben eller medicinen, altså som det har udviklet sig igennem de sidste 100-150 år. Og det menneskesyn kalder man også for den medicinske apparat for Asmodel. Man hører ikke begrebet så meget mere, fordi lægerne mener at have sat sig ud over det, men altså den er stadigvæk meget almindelig, at læger specialiserer sig i fysiske og kemiske tilgange til mennesket, og vi har alle sammen en slags opfattelse af, at hvis der er et eller andet galt med os, så går vi til lægen, og så får vi det repareret, så er der en nyre, eller der er en brækket arm, eller de der forskellige dele, som det menneskelige apparat består af, de kan altså gå i stykker, og det kan medicinen, eller hvad hedder lægevidenskaben, sundhedsvidenskaben, som det hedder i dag, hjælpe os med at få repareret. Så sådan en forestilling om, at vores krop eller vores eksistens er sådan en slags ting, der holder stille, og vi lægger ikke rigtig mærke til den. Ligesom en bil holder stille i garagen, og så kommer vi ud en dag og opdager, at hjelmen, eller hvad hedder det, motorhjelmen eller en skærm er faldet af, og så skal vi så, okay, bilen gør ikke noget selv, den sætter jo ikke den der skærm på, så der skal vi ned på autoværkstedet, og så skal vi også til lægen og have det fikset igen. Så altså en opfattelse af organismen som relativt passiv og
egentlig ikke kan udrette noget i sig selv, men man skal underlægges den der kødflikker eller automekaniker, som en læge er i det her menneskesyn. En sidste almindelig figur eller opfattelse af, hvad menneske er for en størrelse, kan vi jo finde i den samtidige kapitalisme og den forbrugerisme, som jo også er blevet righoldigt kritiseret gennem de sidste 50 år. Sådan en slags forestilling om, at samfundet og livet handler om, at vi gennem produktion og handel og forbrug af forbrugsgenstande, der opnår vi det gode liv. Så det handler om, det er, at vi skal tjene nogle penge, og så skal vi ud og købe nogle ting og få en ny lædersofa og en ny bil og leve i et flot hus. Det er den måde, vi får lykken på. Det er det, livet handler om, og det fortæller reklamen jo også til overflod. Så der er altså nogle ganske almindelige, velkendte menneskesyn, der præger vores samtid og vores kultur, som har en historie, som ligger dybt inde i os. Lad os nu se nærmere på menneskesyn i nogle psykologier, som vi kender i Danmark. Og jeg har plukket et par stykker her, og den første, det er jo der er to tidlige her. Den første er psykoanalysen, som jo i høj grad skyldes Freud, og som har fået ære for at lancere den her forestilling, det underbevidste, at der ligger noget under den der rationelle fornuft, som oplysningstiden er fremstillet. Altså, at vi er ikke herre i vores eget hus, i vores egen sind. Der ligger dybe kræfter, blandt andet seksuelle under neden, som trænger op igennem, og vi har sådan et jeg, som er sådan et id eller det, der forsøger nedefra at komme igennem, og der er en kulturel fernis repræsenteret over jeget, og det her jeg, som vi mennesker er, navigerer på det her hav imellem de her forskellige drifter og påbud udefra. En anden tidligere menneskesyn i psykologien fra omkring slutningen af 1800-tallet og begyndelsen af 1900-tallet, ligesom psykoanalysen, er behaviorismen, som jo er et videnskabeligt forsøg på at lave en psykologi, som skal efterligne de fysiske videnskaber, hvor det objektive er rigtig, rigtig vigtigt. Så det der med at sidde og kigge ind i os selv og spørge hinanden, hvad vi oplever, det går ikke som videnskab, fordi det er kun det ydre, det der er iagttageligt, det vil sige adfærden, kun den er objektiv og en legitim genstand for videnskabelig interesse. Så spørgsmålet bliver, hvad kan man gøre, hvis man prikker til en organisme eller til et menneske? Hvad sker der så rent adfærdsmæssigt? Og det kan så anledning til hele opfattelsen af, at menneskelig adfærd er en lang associativ kæde af stimulus-respons-enheder, hvor man gør en ting, så gør mennesket noget andet, så gør man en anden ting, og så gør mennesket noget tredje igen, så vi får fremstillet mennesket som en organisme eller en størrelse, som sidder passivt mere eller mindre og venter på, at miljøet påvirker os. Og ved hjælp af miljøpåvirkningerne kan vi styre og rette mennesker bestemte steder hen. Så altså et temmelig, hvad kan man sige, også mekanistisk, maskinagtigt billede af mennesket her, som sådan en adfærdsmaskine. De to tænkninger prægede psykologien langt op i 1900-tallet, hvor så i omkring 50'erne og 60'erne, den tanke vinder frem, at måske er der andet i mennesket end det der brølende, ubevidste, underbevidste og den objektive adfærd. Måske har vi også tanker, og det er det, som kognitionspsykologien, altså kognitioner er jo tanker, slår sig frem på, og specielt omkring 50'erne og 60'erne, hvor computerne også vinder frem. Datamaterne, elektronhjernerne, som de hed dengang, som jo bestyrede ved en software, som styrer de her maskiners hardware, så hjernen var sådan en slags program. Undskyld, tankerne var sådan en slags program, der styrede hjernen og styrede kroppen, og det der program, og det var noget, vi kunne undersøge sådan videnskabeligt også, så hele tænkningen blev draget ind i psykologien og blev et legitimt undersøgelsesgenstand, som det jo i høj grad også er i dag. Og nummer to og nummer tre her, behaviorismen, altså adfærdspsykologien og kognitionspsykologien, er blevet forenet inden for de sidste par årtier i en terapeutisk retning, som vi jo kender som kognitiv adfærdsterapi, hvor man tænker, at det, der er det væsentlige i menneskers lidelser, det er, at vi har nogle tanker, og de kan altså være uhensigtsmæssige, de kan være dysfungerende, dysfunktionelle,
og ikke opfører sig ordentligt, sådan lidt apparatfejlsmodelagtigt, at der kan vi tænke uhensigtsmæssigt, og det kan man altså træne bort, hvis man inddrager noget adfærd og nogle øvelser og gør noget praktisk også. Så har vi fået en meget succesrig terapi der, som virkelig har sat sit præg i den danske og internationale psykologiverden også, og ikke mindst fordi den jo også virker i rigtig mange tilfælde. Men altså en forestilling om, at tanker og adfærd, de er de to ting, som er det væsentlige psykologisk. Og det supplerer så, når vi snakker psykiske lidelser, altså i psykiatrien, som jo inden for de sidste 20-30-40 år er blevet meget biologisk i betydningen at undersøge, hvad der foregår i hjernen, altså neurobiologi, hvor psykologien efterhånden er kommet frem til, at psykisk lidelse, jamen det består af molekylære ubalancer i hjernen, som altså kan oprettes med medicin, eller i hvert fald kompenseres, eller dulmes, eller stimuleres i fornuftige retninger, hvis vi indtager nogle af de stoffer, som hjernen mangler, eller som kan rette op på vores uheldige molekylære tilstand i hjernen. Så det er altså meget biologisk tænkning, der præger psykiatrien i dag, med i vid udstrækning en forestilling om, at det menneske går og fungerer okay, og så sker der lige pludselig noget. Så det er lidt den der medicinske model med, at bilen holder i garagen, og så går der noget galt. Og når der går noget galt, så kan vi komme til psykiater, og så kan han kompensere og rette lidt op på tingene. Så det er ikke fordi, der er nogen egentlig indre kræfter i mennesket som sådan, som retter os op. Det er et apparat, som kan gå galt, og det er det, som sundhedsvidenskaberne er trygge ved at beskæftige sig med. Nå, så er der et par andre psykologiske retninger, som har vundet frem, sådan lidt uden for systemet, hvor det kognitive og det psykiatriske præger billedet. Og den første, vi hørte om for en 20-30-40 år siden, det var systemisk tænkning i psykologien, som siger, at psykiske problemer er ikke individuelle. De ligger i et system, og der kigger man i første omgang på familien og samfundet senere hen. Dysfungerende familier kan slå ud i, at enkelt personer, og det er tit børnene, udvikler en eller anden psykisk sygdom som reaktion på noget, forældrene eller samfundet har gang i. Og interventionsmulighederne ligger i en åbning af det der felt, ved at man stiller spørgsmål ind og hjælper folk til at reflektere. Og hele den der tænkning med, at der skal reflekteres, og der skal stilles åbnende spørgsmål, den er blevet meget almindelig sådan, hvor systemisk ledelse og anerkendelse osv. præger vores tænkning. Så der er altså helt lidt anderledes og lidt mere holistisk, kan man sige, billede af mennesket, som vi har kørende der. Et supplement kom med den socialkonstruktionistiske tænkning, der ville slå igennem i Danmark i 90'erne og 00'erne. Blandt andet inspireret af en amerikansk psykolog, Kenneth Gergen, som der i 80'erne skrev om, hvor vigtigt at menneskers relationer og sprog var for vores opfattelse af, hvem vi var som mennesker. At vores selv og vores forståelse af, hvem vi er, dannes i samtale med andre mennesker og så at sige konstrueres frem. Det er ikke noget, vi er født med eller givet med. Der er simpelthen mange muligheder i den mangfoldighed af relationer, af social og kommunikativ art, som vi går ind i med andre mennesker. Og det er derigennem, vi kommer til stede som mennesker i verden, og det er derigennem, vores mangfoldige identiteter skabes. Så altså lidt mere åbent og igen lidt mere socialt billede, end de tidlige psykologiske individorienterede billeder har vi her. Den sidste psykologiske tænkning, jeg vil fremhæve, det er sådan en, der er lidt ældre end de to sidste her, og det er den humanistiske, som vi i en vis forstand kan spore tilbage til Carl Rogers i 50'erne og Maslow i 60'erne måske, og altså deres, de kaldte det jo selv humanistisk psykologi for en tredje styrke op imod psykoanalysen og behaviorismen, som jo altså prægede billedet i midten af 1900-tallet. Men altså, så kommer humanismen og siger, at mennesker er potentielt fantastiske, og vi er hele og stærke og har store og flotte oplevelser og kan helbrede os selv og i sammen med andre. Vi kan nå frem til de øverste niveauer af Maslows behovspyramide, hvor selvrealisering og altså opnåelsen af peak experiences, topoplevelser, bliver det, som præger billedet, når vi først har udviklet os videre. Altså når vi the farther reaches of human nature, altså de yderste muligheder af menneskets natur, der er meget langt, vi kan komme der. Man kan se positiv psykologi, som vi har set den inden for de sidste 2 årtier, som
en slags videreudvikling af den humanistiske psykologi, men nu altså med en god dosis, hvad skal man sige, empirisk forskning og kvantitative undersøgelser, som man jo altså gør i bedste amerikanske stil, og det er det, som har ligesom slået positiv psykologi med Marty Seligman og Barbara Fredrickson og andre fast som en videnskabelig vinkel på psykologien, hvor man betoner menneskets muligheder frem for, som meget tidligere psykologi har gjort, altså betoner menneskets svagheder og angst og depressioner og fobier og alle de der ting, som kliniske psykologer har brugt rigtig meget tid på at forbedre på, så går den positive psykologi altså ind og hæfter sig ved livets lyse sider og ved de muligheder, som mennesket har. Så det var altså en række, hvad skal man sige, menneskesyn i de forskellige psykologier, som vi kender her i Danmark, altså, som er en broget buket af, hvad skal man sige, lidt pessimistiske syn på, hvad et menneske er, så lidt mere optimistiske. Og det er måske sådan, at vi kan sammenfatte og sige, jamen det er både de menneskesyn, vi finder i kulturen, som jeg gennemgik på den sidste slide, og dem, jeg finder her i psykologierne. Ja, men de har sådan, hvad kan man sige, de er lidt fattige, nogle af dem, og jeg har jo også fremstillet dem her sådan lidt kynisk måske, og lidt ironisk, fordi jeg finder også, at de fremstiller mennesket lidt fattigere, end det egentlig er, og det er jo derfor, at vi nu kigger på STT's menneskesyn og finder altså der nogle perspektiver og nogle formuleringer, som peger lidt mere fremad og i lidt mere større og lidt mere konstruktiv retning end de her menneskesyn, vi har arvet inden for de sidste par århundreder. Så lad os kigge nærmere på STT's menneskesyn, og jeg minder lige om her, at STT jo er en motivationspsykologi, altså som er i vældig fremgang. Grundlagt af de to herrer her, Ryan til venstre og Deasy til højre, og nu altså med tusindvis af forskningsartikler, der publiceres, hvis man slår op på Google Scholar, tre videnskabelige artikler om dagen, der har selvbestemmelsesteori i titlen eller i abstract, og altså tester forskellige aspekter af den. Og et par hovedbegreber er jo den forskning om, at mennesket har en intrinsisk motivation, som bærer os nysgerrigt og undersøgende ud i verden, hen imod en voksen tilstand, hvor vi præger sig autonom regulering, altså hvor vi faktisk kan holde sammen på vores liv og er i førersædet i vores eget liv. Og hvis det sker, så har vi mennesker i trivsel, hvis vi på den måde kan regulere alle de ting, der kører rundt i os og i samfundet, på en måde, så vi oplever, at vi faktisk er til stede i livet. Og det er så det menneskebillede, som vi skal kigge nærmere på nu her. Det her menneskebillede, det fremsættes som en række antagelser og miniteorier i Deasy og Ryans, og altså som nævnt Weinstein Kistes skriverier og andre steder også her. Og jeg har så samlet 6 af dem her. Jeg tror, at der er en 3-4 ting, som de fremsætter som antagelser, og jeg har lagt et par miniteorier til. Så det er sådan lidt min egen sammenkogning her af den menneskesyn, der ligger og bobler mellem linjerne i STT, som jeg præsenterer i det følgende, altså som 6 antagelser, og de 6 antagelser nævner jeg i det følgende her på hver sin slide. M betyder altså menneskesyn, og den første, jamen det er simpelthen påstanden om, at mennesker er spontant aktive. Og det er, altså mennesker er spontant aktive, nysgerrige og undersøgende. Og fik jeg ikke nævnt det før, så kan jeg sige det nu, at der er referencer til en litteraturliste om bag i denne her foredrag, som man kan bladre om til, hvis man vil undersøge det nærmere. Men altså, den der forestilling om, at vi er aktive forløs, vi er nysgerrige, vi graver ud i verden og piller ved tingene, vi er ikke. Så man kan se det lille barn her, der peger fingeren op efter og kigger, og altså spontant er interesseret i, hvad foregår der i verden uden om os. Vi er ikke reaktive, vi ligger ikke og venter på påvirkninger fra omgivelserne, som det behavioristiske menneskesyn antog. Og det kan man altså forvise sig om ved at se på et nyfødt barn. Jamen, der spjættes med arme og ben, og barnet vokaliserer spontant, skriger eller grønter eller græder. Jamen, det er simpelthen det, som børn gør
spontan. Der er aktivitet, der foregår i denne her organisme, og det er ikke noget, der skal pudes ind eller kaldes frem. Mennesker er simpelthen spontant og aktive. Børn kravler hen over gulvet og bevæger sig længere bort fra forældrene, og som voksne er vi nysgerrige og eksplorative, og vil gerne finde ud af, hvad der foregår i verden. Og vi er spontant og aktive. Vi sidder ikke på en pind 24 timer i døgnet. Vi bevæger os simpelthen, der foregår noget ind i os hele tiden, og det er en meget væsentlig første antagelse at gøre sig, at der er gang i mennesker fra starten af. Og det er jo det, som man i SDT, ups, lad os lige overse den der, det er den, man i SDT kalder for indre eller intrinsisk motivation, at det er simpelthen en del af vores evolutionært givende natur, altså at vi udvikler som mennesker og som dyr, at vi er spontant aktive og undersøger vores omverden, og det gør et hvert dyr også, som kan kravle. Man undersøger, er der føde, hvad er der af muligheder for livsudfoldelse i det rum, der er os. Og som mennesker, og det er den næste pind her, som mennesker, der søger vi udfordringer, og vi nyder det. Så det vi gør, jamen det gør vi, men når det ikke er sjovt længere, og det er det ikke, når vi har gjort det et vist antal gange, så forsøger vi noget nyt og noget andet. Og det er en helt spontan og naturlig tendens til at søge ting, der er sådan lidt mere udfordret end det, vi har gang i før. Og det er jo det, man i psykologien eller hos Csikszentmihalyi kalder for flow, altså den forestilling om, at vi kan engagere os i verden, og det er fedt at være engageret i noget, og have med udfordringer at gøre, der er lige akkurat store nok. Så det er altså en essentiel del af vores menneskevæsen, at vi godt kan lide at engagere os i omverdenen, og på den måde udtrykker vores aktivitet. Og den mini-teori inden for selvbestemmelsesteorien, der beskæftiger sig med det her, den hedder Cognitive Evaluation Theory, eller kognitiv evalueringsteori, fordi det er den, der hæfter sig, eller beskæftiger sig med forholdet mellem intrinsisk og ekstrinsisk motivation, hvor altså teorien påpeger, at vi skal huske den intrinsiske motivation, og ikke styre mennesket for meget med ekstrinsisk motivation, fordi når vi gør det, så hæmmer vi altså den intrinsiske. Vi hæmmer nysgerrighed, vi hæmmer læring. Det vi gør, bliver vi ikke ved med at gøre, når de ekstrinsiske motivationsfaktorer falder bort. Så hele behaviorismens forsøg på at styre mennesket med påvirkninger udefra, sætter denne her mini-teori altså et stort spørgsmålstegn ved, ja, vi kan godt i visse begrænsede tilfælde, så kan vi godt kontrollere mennesker, men altså mennesker bryder sig ikke om det, fordi vi har behov for at være autonome. Vi har behov for at give hensigtsmæssigt og passende udtryk for vores intrinsiske eller indre motivation, vores spontane drift til liv ud i verden. Vi kan fremstille denne første pind her som sådan en pil ud i verden her, og sige, at det er den aktivitet, det er den drift ud i verden, som præger menneskets spontan aktivitet. Lad os kigge på menneskesyn element nummer 2, og det er en vækst mod integration og helhed. Altså at vores aktivitet ude i verden har retning af helhed og integration. Og det gælder både os som biologiske organismer, at der simpelthen er en væksttendens frem mod integration, sammenhæng og helhed. Og det er noget, vi har til fælles med alle organismer, at tingene skal hænge sammen, organismen skal integreres, alle de millioner af bestanddele og milliarder af småceller, som vi består af, de skal jo alle sammen hænge sammen i et tæt, forgrenet og sammenhængende netværk af information og kommunikation, og det er simpelthen det, som udgør essensen af en organisme. Det er sådan et system af differentierede, veldifferentierede, velintegrerede dele, som altså vi for eksempel biologisk kender som velorganiserede bevægelser, altså sådan noget som gang og ålen, der bevæger sig igennem vandet, og en fiskestime, og altså alle de her bevægelser, hele den motorik, der præger vores muskelarbejde, den skal koordineres for, at vi kan bevæge os igennem. Vi skal have en krop, der er sund og heller hænger sammen, og sårheling er et meget godt eksempel på den der tendens til helhed.
Altså man snitter sig i fingeren, et lille bitte sår, ikke sandt? Og så 3 dage senere kigger man på fingeren igen, og så er det forsvundet eller på vej til at forsvinde, uden man har gjort noget som helst. Organismen forsøger spontant at hele, hvor den kan. Bliver fingeren klippet af, så kan vi ikke regenerere den. Det kan salamander. Vi kan forskellige dele, forskellige steder i livstræet, vi så at sige, befinder os. Men det, der gælder biologisk, det gælder altså også perceptuelt eller i vores opfattelse, i vores tænkning om omverdenen. Der søger vi simpelthen helhed hele tiden, når vi ser noget, som for eksempel her. Vi søger kognitivt gestalter, konsistens, sammenhæng, også der, hvor der ikke tilsyneladende er noget. Jeg har valgt en figur her, som ikke rigtig har noget af din citron med mæsling, eller hvad er det egentlig? Jamen, der er ikke noget billede derinde, men vi leder efter det, fordi det er simpelthen det, vi er disponeret efter. At forstå, hvordan tingene hænger sammen, og hvad meningen med dem er, det gælder også i livet som helhed. At mening, det er simpelthen at erkende, hvordan en ting er en del af en større helhed. Og den der helhed, som vi altså leder efter i vores eksistens også, jamen det er altså noget, som man kan se her, the aha moment, jamen det, hvor den sidste brik findes, og det hele går op. Der har vi den der oplevelse af, at Gud, det er sådan, det hænger sammen der. En dyb trang, vi har i os mod integration og helhed. Fremstillingen her som SDT's anden pind, hvor den første var aktiviteten frem efter her, så kan vi tegne sådan en fidus her, som symboliserer helhed. Vi forsøger at finde ud af, hvordan tingene hænger sammen og skabe den der helhed i vores liv. Den tredje antagelse i SDT's menneskesyn, den ser sådan her ud. Mennesker møder kulturen og internaliserer dens normer, skriver jeg som overskrift her. Og det er jo fordi, at barnet er jo ikke alene. Det er jo ikke isoleret. Det vokser op i en kultur, en familie og slægtninge og en stamme eller en klan eller en landsby eller et lokalsamfund. Og den kultur, som barnet vokser op i, begrænser barnets spontane aktivitet. Fordi forældre er sådan indrettet, at de altid forsøger at regulere barnets adfærd og få det til at opføre sig, som vi jo siger. De ting, som et barn spontant har lyst til at gøre, de kan være okay til en vis grænse, men på et tidspunkt kommer barnet til at gøre noget, som vi synes er forkert eller dårligt eller uhensigtsmæssigt eller ikke godt for det selv. Og derfor sætter vi grænser og møder barnet med forskellige krav og påbud og regler og udfordringer til, at nu skal du ikke opføre dig sådan, nu skal du opføre dig på denne her måde. Du skal gøre de her ting, og når du vokser op i denne her kultur, så er det de her ting, der er passende, og ikke de der andre ting at gøre. Og det er simpelthen det, som det er at vokse op som menneske. Vi kan regulere os selv med nogle få ting, men langt de fleste ting, der får vi altså den der regulering udefra. Og det er et naturligt tendens for børn at indoptage de der forventninger og krav og påbud og regler, som den omkringliggende kultur møder barnet med. Barnet søger naturligt at internalisere, det vil sige indoptage krav og normer fra omgivelserne. Den der internalisering, jamen det er en del af det at vokse op, og det er jo det, opdragelse består i. På den måde bliver man et voksen menneske, når man finder ud af, hvordan er det, vi skal regulere vores impulser og vores trang til at gøre det ene eller det andet, som en 2-årig eller en 5-årig kan have. Hvordan lærer vi barnet at gøre det, som er passende i vores kultur? Og hvordan får vi barnet til at indoptage de normer, sådan at man opfører sig hensigtsmæssigt i den sammenhæng, man er. Man tager de hensyn, og man har lært at begå sig og opføre sig rigtigt, så man kan passe ind i en kultur og bidrage på hensigtsmæssige måder til det, som vi har kørende her i vores familier, og vores kultur, og vores samfund og vores organisationer. Hele den internaliseringsproces er ganske naturlig, og vi er sådan set født til at have sådan en. Uden sådan en kultur kunne vi ikke klare os. Vi skal have nogle regler, nogle principper, nogle normer og værdier at indoptage. Og der påpeger de i SDT, at den internalisering, den lykkes potentielt. Der er faktisk en mulighed for, at det kan gå rigtig godt. Det lykkes potentielt med internaliseringen, og vi får en situation, hvis alt går godt, hvor reguleringen integreres og et helt selv dannes. Altså en helhed opstår. Mennesker kan leve i harmoni med deres omverden. Det kan lykkes for os at vokse op og blive integreret og hænge sammen med vores lokalsamfund og de mennesker, der er omkring os og vores samfund,
og tingene kan gå op i en større helhed, hvor det jeg vil og det de andre ønsker, at jeg vil, så nogenlunde er det samme, og vi har et samfund, der fungerer, og et liv, der fungerer. Og det kan vi kalde for livets lyse side, the brighter side of human nature, kalder man det i SDT. Og den mini-teori i SDT, hvor vi har en lille tegning her, kan I se her, me og you går fint op, ikke sandt, og så er der en spejling, sådan at det bliver til et we også. Så både jeget og duet og viet går op i en større helhed. Det er muligt, siger man i SDT. Og den teori, som beskriver det her forhold, den hedder organismisk integrationsteori, eller organismic integration theory. Vi kalder den også samtidig internaliseringsteorien. Det virker lidt mere mundret. Men det er altså forestillingen om, at vi som organismer kan integreres i vores kultur. Og deri er vi også ganske anderledes end dyrene, som ikke på samme måde har en kultur, som et lille hundevalp eller en ørneunge skal opdrages i. Den kan stort set det meste af det, den skal, mens vi kan meget få ting og beror altså på kulturen for internalisering. Og den der internalisering og internalisering kan vi skitsere på den her måde. Barnet vokser op og møder noget modstand, noget påbud, noget nej fra forældrene, nogle krav fra samfundet, og den proces, hvorunder de indoptages, den kalder man altså for internalisering. Og der kan man sige, jamen, under hvilke vilkår lykkes den der proces, den der internalisering? Jamen det sker altså, hvis nogle bestemte situationer eller vilkår er til stede. Og de vilkår eller betingelser, dem har man i SDT altså betegnet som psykologiske behov. Internaliseringen lykkes, og vi opnår velintegrerede mennesker, hvis vores psykologiske behov tilgodeses. Fordi internaliseringen er ikke automatisk, den lykkes ikke af sig selv, der kræves noget, og det er det, som SDT-folkene kalder for nourishment, eller nutriments, eller nutrients, på dansk skal vi jo kalde det for næring, sådan lidt i gåseøjne, for det er jo ikke føde som sådan, men det er åndelig eller psykologisk føde, vi skal have fat i, og den her næring formulerer man altså i SDT som de tre psykologiske behov for autonomi, for kompetence og samhørighed. Dem kalder de for essentielle næringsstoffer, og det er jo SDT's behovspsykologi, som jeg har skitseret i den anden forelæsning, der beskriver, hvordan de her behov ser ud. Altså behovet for at være autonom, det vil sige at opleve, at man kan tage valg, og det er muligt for en at styre og navigere igennem ens liv. Man er ikke underlagt kontrol og pres i unødig høj grad udefra. Kompetencebehovet, nemlig behovet for at føle sig kompetent og kunne udrette noget og gøre en forskel, og at se, at ens handlinger rent faktisk har en effekt, og at man ikke er offer og hjælpeløs og ikke kan udrette noget i verden. Vi har behov for at kunne udrette og kunne gøre noget med den autonomi, vi har. Og så samhørighedsbehovet, som jo er behovet for at høre til, for at drage omsorg for andre og selv blive draget omsorg for, særligt vigtigt i de unge år, men generelt det menneskelige fællesskab, venskab, kærlighed, de der ting, det er behov for samhørighed. Det har alle mennesker, og de tre ting er altså forhold, der skal tilgodeses. Jo bedre, her har vi en lærer, der er opmærksom på et barns, en skoleelev, altså taler ordentligt til hende og smiler til hende, ikke sandt? Jo bedre de her behov, de psykologiske behov tilgodeses, jo bedre lykkes internaliseringen. Så altså, mennesker, det vi får ud af det, det er altså mennesker, som er i harmoni med sig selv og med andre. Jamen det er det, der kommer ud af det, hvis de her behov tilgodeses. Så det er altså SDT's måde at sige på, jamen, hvad skal der til for, at internaliseringen lykkes? Jamen, vi skal være opmærksomme på de her psykologiske behov. Det er dem, der skal tilgodeses. Og jeg har tegnet sådan her. Vi kan se her i de tre første. Menneskets spontane aktivitet, tendens mod helhed, og så internaliseringen af krav udefra. Jamen, det, der skal til for, at det lykkes, og jeg tegner nogle små
støttende hænder her, det er, at vores behov skal tilgodeses. Så går det godt med internalisering. Men altså, det går ikke altid godt. Det kan gå galt, fordi mennesket er simpelthen sårbart. Vulnerable, eller vi har vulnerabilities, sårbarheder, som man udtrykker det i SDT. Fordi vi må være realistiske og erkende, at menneskets møde med kulturen og med andre mennesker, jamen det møde fungerer sjældent optimalt. Hvem har en perfekt barndom? Hvem lever i en perfekt familie, en perfekt organisation, hvor alting bare går OP op? Det er meget sjældent, og det der faktisk er normen og standard, jamen det er jo, at menneskers behov, enten, og det er den blide form her, vores behov kan frustreres, for eksempel ignoreres, og jeg ved ikke, om det er blidt det her, men altså her er nogle eksempler på, hvor menneskets behov ignoreres, hvor barnet ikke får omsorg, eleven lader sig alene i skolen, den voksne møder ligegyldighed blandt sine kolleger, hele samfundet er præget af en social nihilisme, hvor der ikke er tro eller håb eller værdier eller perspektiver frem efter for nogen et samfund i social forfald, kan man sige. Jamen det er sådan nogle situationer, man kan komme ud for, når vores behov ikke tilgodeses, fordi de ignoreres. Vi bliver udsat for neglect, som det også hedder. Lidt værre kan det jo se ud, hvis vores behov decideret modarbejdes aktivt, og det er det, som SDT kalder for thwarting. Altså hvis vores behov modarbejdes aktivt, for eksempel barnet udsættes for overgreb, fysiske eller seksuelle, eller som end bare verbale eller emotionelle overgreb, hvor eleven disciplineres skræbt med spanskrør eller lusinger eller skæld ud, som jo for så vidt er den næste grænse, der skal udfordres, skæld ud, og når læreren råber af barnet, som et barn udtrykte til Erik Sigsgaard, skæld ud er som at blive slået med ord. Så den der skrappe disciplinering, det er også en modarbejdning af barnets behov, som vi også ser for den voksne, når man bliver kontrolleret overmåde på arbejde og ikke får den tillid, som der skal til for at voksne og mennesker trives. Politisk ser vi det, hvor staten undertrykker og forbyder og kaster folk i fængsel og forbyder forsamlings- og talefrihed og de her forskellige ting. Altså overmåde, kontrol, en modarbejdning af vores behov. Når vi ser de ting her, og det ser vi jo rundt omkring i verden, ganske, ganske ofte i vores kultur, at vores behov ikke tilgodeses. Så vi altså ikke får den optimale, eller den, ikke engang den særlig gode integrering af mennesket med omgivelserne. Jamen så søger mennesker helt naturligt andre steder hen. Og for eksempel søger de mod behovserstatninger. Hvis man ikke får sit behov for autonomi, altså for selvstændighed og hvad skal man sige, retten til at bestemme sit eget liv. Hvis man ikke får behov for kompetence til, at man kan udrette noget, man dur til noget, og man har en plads, der bidrager med noget vigtigt i samfundet. Og hvis man ikke oplever samhørighed med andre, jamen så vil man søge andre steder hen. Og i SDT kalder man det for behovserstatninger. Altså søger man andre veje, man søger andre mål, som man håber på vil give en det, som de der psykologiske behov egentlig gav. Og så hvordan får man kærlighed og respekt for andre mennesker? Ja, man får det måske ikke ved at være den, man er, men man kan måske aftvinge dem noget respekt ved at søge nogle af de ting, som altså er symboler på vores høje status. Og det er jo altså sådan nogle ting som rigdom og en god stilling og popularitet og at vi ser godt ud. De ting har SDT fremhævet, jamen det er behovserstatninger, vi kan søge, og jeg skriver her, som reaktion, hvis vi ikke får vores behov opfyldt, så søger man eventuelt behovserstatninger, som for eksempel rigdom, popularitet og et image, altså at se godt ud, at de ting kan man søge efter i håbet om at få de tre psykologiske behov opfyldt, og der er altså en teori, som hedder, og jeg skal nok forklare det i parentesen, der er en teori, som hedder målindholdsteorien ved en forsker, der hedder Tim Kasser,
som er en af SDT's miniteorier, hvor man har opsøgt, og det er jo The Wolf of Wall Street, vi har deroppe, som altså giver den gas med striber og kokain og penge, behovserstatning. Der er en forskning, meget omfattende forskning i SDT, som har spurgt en masse mennesker om, hvilke mål det er, de forfølger i livet. Fordi den klassiske forestilling i psykologien, det er, at man bliver tilfreds med sit liv i den udstrækning, man når sine mål. Så uanset hvilke mål man har, og det kunne være et mål om at få en høj stilling eller tjene en masse penge, i den udstrækning, man så tjener en masse penge og får høje stillinger, bliver man tilfreds med sit liv. Så målene er altså ligegyldige i meget klassisk psykologi. Men der kommer de her folk altså og siger, jamen vi har undersøgt, hvordan folk har det, som forfølger de her mål. Og det, der viser sig, det er, at folk, som for hvem de her mål er vigtige, og som også selv er kommet langt i den retning, de rapporterer, at de ikke har det særlig godt. De er ikke særlig tilfredse, når man spørger dem med måleskalaer, der handler om depression og livstilfredshed og angst og selvmordstanker og vitalitet for eksempel. Føler du, at du er 100% levende, eller føler du dig lidt død indeni? Spørgsmålet er den type der. Kan man måle folks livskvalitet, og hvor godt et liv de lever, og hvor meget de trives? Og der viser det sig altså, at folk, som søger de der mål, som i SDT kaldes for behovserstatninger, nemlig rigdom, popularitet og image, så har de altså ikke en særlig høj score på livskvalitet og trivsel. Hvorimod mennesker, der søger andre mål, og de så i den her forskning bliver grupperet i tre kasser. Dels dem, der har med personlige udviklinger at gøre, dels dem, der har med nære og fortrolige relationer at gøre, og dels dem, der har at gøre med, at man vil gerne bidrage til fællesskabet eller lokalsamfundet, community contribution. Mennesker, som siger, de har mål af den type der, de scorer i det hele taget bedre på de her livskvalitet, mål end mennesker, som siger, har den anden type mål. Og det er jo ikke det samme som at sige, at den ene slags mål er forkert, og den anden slags er rigtig. Men hvis man indretter et samfund eller et liv efter situationer eller vilkår, hvor folk trives og har det godt og blomstrer op som mennesker, så er det måske målene i parentesen her, man skal gå efter, snarere end målene ovenover. Og de mål ovenover har Kasa kaldt for ekstrinsiske mål, altså fordi din vis forstand ligger uden for vores intrinsiske motivation og det, som vi, man kan man sige, evolutionært eller som mennesker søger efter. Og det er det intrinsiske mål, det kalder han dem i parentesen. Så altså, der er en lille teori der, som hedder målindholdsteorien, goal contents theory, som altså siger, at det er ikke ligegyldigt, hvilket mål man søger. Det har forskellige konsekvenser for ens livskvalitet. Not all goals are created equal, tror jeg, en af artiklerne hedder, som de her forskere, Tim Kasser og Ken Shelton og andre, har undersøgt, og som også er en del af SDT, og også skitserer, hvad er det, der går galt i menneskelivet, når vi får den idé, at det er nogle andre ting, nogle ekstrinsiske mål, vi skal have os, frem for de der intrinsiske, som mere stabilt fører frem til et godt liv. Jamen, samfundet er jo fyldt med alle mulige måder, hvorpå vi bliver lokket til at forsøge de der mål med at tjene en masse penge og at blive berømte og se godt ud. Det er stort set opskriften på det moderne samfund. Så en vis forstand betegner alt det, der kan gå galt. Det betegner jo altså livets mørke side. Det, som man også kan kalde for psykopatologi, altså der, hvor man virkelig har lidelser i sindet, psykiske lidelser, der hvor der er indre konflikt og undertrykkelse, hvor man plages af skyld og depression og ikke kan komme ud af de traumer eller de slag, som livet har givet en, og man lukker sig inde, og livet visner og falder helt sammen. Altså ikke nødvendigvis som Wall Street børsmaleren her øverst, men altså i alle de tilfælde, hvor man ikke kan finde ud af at få ens eget selv eller ens egen psyke til at gå op i en større helhed med andre mennesker, og i den forstand altså føler sig udelukket af det menneskelige fællesskab. Er jeg overhovedet blevet til et menneske? Har jeg fået mit liv til at hænge sammen? Kan jeg få alle de der indre impulser og drifter og tanker og
tvangstanker og forestillinger, som man nu kan have sig, kan man få dem til at hænge sammen i et harmonisk hele? Det kan man ikke særlig godt, og det beskæftiger FDT sig altså med, og der er en særdeles interessant spirende litteratur inden for SDT, og jeg giver et eksempel her, hvor Ryan Adisi og også Ryan og Vanstein Kiste undersøger psykopatologi, altså sjælens, psykens sygdomme, ud fra denne her opfattelse af, at det opstår, når mennesket ikke får sine psykologiske behov dækket. Så når, altså, specielt når vi ikke får behovet for autonomi dækket, hvis vi bliver knægtet og kontrolleret, og sat i bås og spærret inde, og får vores selvbestemmelse frataget os som ganske små, bliver holdt fast i ydmygende situationer, jamen, så går det alvorligt ud over vores, vores sundhed og vores trivsel som mennesker, og altså at se på psykiske lidelser som udtryk for en modarbejdning, eller som minimum en ignorering af menneskers psykologiske behov. Det er en meget stærk forskningsgren i selvbestemmelsesteorien. Men altså, det der med, at det kan gå galt, fordi mennesker er sårbare, og det går galt for os alle sammen i varierende grader. Nogle rigtig slemt, men altså, hvem har haft en perfekt barndom? Det kan man ikke rigtig påstå. Og det illustrerer jeg her ved, at igennem de der behov, de tre gule hænder der, der kan man altså falde ned, så at sige, fordi vi er sårbare, og livet er ikke perfekt. Vi har muligheden. Der er hele tiden den risiko, den realiseres jo igen og igen, at vi i forskellige grader falder igennem og ikke får vores behov dækket. Så det er altså det, som vi siger, det er livets mørke side. Den lyse er potentialet om helhed og integration og sammenhæng, men risikoen for sårbarhed er der hele tiden og realiseres hele tiden i større eller mindre grad. Den sidste pind i rækken af elementer kan vi det her, altså M6, jamen det er beslutningen, konsekvensen af det her. Vi er sårbare, jamen hvad skal vi gøre ved det? Jamen vi kan jo indrette liv og samfund, sådan at menneskers psykologiske behov i stadig stigende grad tilgodeses. Det kan vi ligesom se som den udfordring, vi som mennesker står over for, at det vi skal sætte ind med, det er, at vi skal forsøge at ændre institutioner og kulturer og samfund, sådan at menneskers behov tilgodeses bedst muligt. Man kan også sige det sådan, at vores behov frustreres og modarbejdes mindst muligt. Kan vi minimere den skade, vi gør på hinanden og på børn og unge, jamen det vil være en fordel, hvis vi søger at gøre det. Og det gør man jo altså konkret, siger SDT, ved at støtte vores behov for autonomi, kompetence og samhørighed, fordi hvis vi gør det, jamen, så blomstrer mennesker altså op. Og på den måde kan man jo sige, jamen, kan vi sætte ind over alt i samfundet med forsøg på at støtte menneskers psykologiske behov, så kan vi også sikre os, at de her næringsstoffer er muligheden, vi kan sikre os, at muligheden for menneskets mere lykkelige møde med sin kultur, altså rent faktisk finder sted. Og hvad har vi her? Et billede med en læge og en patient, som snakker fornuftigt og understøttende med hinanden, ikke sandt? Og denne her behovsstøtte skal foretages alle steder, ikke blot i den der sundhedssammenhæng, men altså overalt skal vi have behovsstøtte i arbejdsliv, i ledelse, i skoler og uddannelse, i vores opdragelse, i sundhedssektoren, hvor vi leger og dyrker idræt, og selvfølgelig også politisk, socialt og økonomisk i vores institutioner og i samfundet som helhed. Der skal vi sætte ind på en sådan måde, at vi får i videst udstrækning autonomi, kompetence og samhørighed. Og et udtryk for autonomi eller selvbestemmelse, det er jo demokrati, altså muligheden for, at vi selv ved periodiske valg kan vælge de mennesker, som skal lede os, så vi altså ikke er underlagt diktatorer eller partiudnævnte bosser, som bestemmer i vores liv. Så på den måde er der jo rigtig meget, man kan gøre samfundsmæssigt og socialt for at øge vores autonomi, vores kompetence. Det er i vid udstrækning et spørgsmål om uddannelse. Har vi
10 års uddannelse til alle børn, drenge og piger, og også masser af lande har ikke det, samhørighed. Hvordan understøtter vi vores behov for socialitet? Opbygger man samfund med meget social kapital og tillid, eller lever vi i samfund, hvor man mistror den næste, fordi det går sikkert galt, hvis man ikke gør det. Det er sådan nogle ting, man skal sætte ind på, hvis man vil gøre noget. Så denne her sidste punkt handler altså om, hvad kan vi gøre for at minimere sårbarheden og for at øge chancen for den vellykkede integrering. Jamen, vi kan sætte ind her på behovene. Vi kan yde systematisk behovsstøtte. Og det er noget, jeg fortæller om i den anden YouTube-forelæsning om selvbestemmelsesteoriens behovspsykologi. Hvad det er for nogle måder at yde behovsstøtte på, vi kan gøre. Det her er så modellen for SDT's metapsykologi, har jeg jo kaldt den her. Og det har jeg vist glemt at fortælle, hvorfor jeg kalder den det. Det er jo fordi, at på engelsk findes der ikke rigtig noget ord for menneskesyn. De bruger selv udtrykket metapsychology eller metapsychological assumptions, de her pinde eller elementer, som jeg har kaldt dem her. Og det er så dem, jeg har oversat med menneskesyn. Meta betyder jo ovenover eller efter, så vi kigger sådan lidt på psykologien ovenfra og ned og spørger, hvad er det for et billede af psykologiske fænomener og processer i helhed, der tegnes her af psykologien. Det er metapsykologien. Det er vores menneskesyn her. Og på den her slide har jeg skrevet det sammen med lidt længere sætninger. Mennesker er spontant aktive. Det er altså den samme model igen, ikke sandt? Og der er en vækst mod integration og helhed. Mennesker møder kulturen og internaliserer dens normer. Det er i hvert fald det, som er muligheden. Det er det, der er muligt, at vi kan opnå integration, hvis altså vores behov dækkes. Kun i det tilfælde får vi trivsel og menneskelig opblomstring. Og når vi har sagt det, så har vi samtidig sagt, gud ja, behovene de dækkes da vist ikke perfekt altid. Nej, de gør ikke, fordi mennesker er sårbare. I sagens natur og i menneskets natur, så er vi ikke perfekte. Der er hele tiden de der fald og muligheder for, at det går galt, og det gør det jo uafladeligt i små og store omfang. Og man kan sige, at det vi jo kan sætte ind med, det er at minimere den skadevoldelse, minimere de ting, som mennesker kommer ud for. Og det kan vi netop gøre i SDT's formulering her ved at indrette liv og samfund på en sådan måde, at behov tilgodeses. Så det kan man sige er ligesom det, der er perspektivet, eller the promise of SDT, eller menneskelivet i SDT's aftapning her, det er, at vi behøver ikke at affinde os med de mørke aspekter af psykologien. Vi kan arbejde på at få dem reduceret mest muligt, sådan at vi får et menneskeliv og et samfund, som i stadig grad skærer bunden af de alvorlige tilfælde, og langsomt arbejder os frem mod liv og samfund, der er mere og mere behovstilfredsstillende. Perfekt bliver det jo i sagens natur aldrig, men hver lille skridt på vejen tæller, og det er det, som SDT, som en humanistisk orienteret psykologi, vil bidrage med, og det er Richard Ryan flere steder ret eksplicit på, at jamen det er, kan man sige, de normative konsekvenser af denne her psykologi, det er, at når man forstår eller erkender eller accepterer, at det er sådan her, at mennesket er indrettet, jamen så er der også det perspektiv, livet kan faktisk forbedres. Vi kan indrette på vores kultur og vores samfund, sådan at det i stadig stigende grad tilfredsstiller vores behov, både psykologiske og de andre fysiologiske og biologiske behov, som vi ikke har talt om her. Lad os prøve til afslutning at sammenligne SDT's menneskesyn med nogle af de andre syn, vi har på banen her, de menneskesyn. Ja, man kan sige, at SDT's menneskesyn, det er jo helt klart humanistisk, men det er altså på forskningsgrundlag. Fordi den forskning, der foregår i SDT, jamen det er blandt andet sådan, at man undersøger personer med veldækkede psykologiske behov,
Og så viser det sig, at de rapporterer, når man spørger dem ved hjælp af spørgeskemaer, så rapporterer de statistisk set, det vil sige ikke i alle tilfælde, men i det store hele, om bedre psykosocial funktion, altså bedre trivsel, bedre livskvalitet, mindre alle de uheldige og negative ting, som mennesker kan opleve. Det er simpelthen en af SDT's bidrag, at operationalisere, jamen, hvad vil det sige at leve et liv i behovsstaten og kunne spørge om det, og altså opdage, at dem, der får deres behov, psykologiske behov, godt dækket, de store hele også trives mere på en lang række andre faktorer. Så altså en humanistisk og forskningsbaseret menneskesyn, det er det, vi har her. Hvis vi sammenligner den med et par af de ældre menneskesyn, så bliver det klart, at den her STTs er mere positivt eller konstruktivt, og det er ikke et misantropisk menneskesyn. Altså mis betyder jo negativer, antropos betyder menneske, så et negativt menneskesyn, som vi overvejende ser i kristendommen og i darwinismen og i eksistentialismen, hvor det også er nogle lidt sølle og lidt fattige og lidt slukørede opfattelse af, hvad mennesket er for en størrelse. Men altså i SDT har vi en rationel basis for human og samfundsmæssig udvikling. Det er ikke en tro, det er ikke en religion. Vi kan rent faktisk gå ud empirisk og undersøge, hvordan er det, mennesker opfører sig i forskellige sammenhænge. Så altså videnskabelig og dermed rationel, det vil sige en fornuftspræget opfattelse af, hvad mennesket er for en størrelse. Samtidig er det også en model eller et menneskesyn, som har en vis udvikling og en progression, som illustreret af de forskellige pile i modellen. Den er formuleret som et menneskesyn, ikke bare by default, altså hvor vi ligesom skal gå ind og finde ud af, hvad er det egentlig af behaviorismen, eller hvad er det egentlig af apparatfejlsmodellen forudsætter for et menneskesyn. Og der må man ligesom kritisk gå ind og undersøge, hvad er det egentlig for et billede af menneske, de tegner op. Hvorfor er der ikke nogen af dem, der ligesom vedstår sig, at det er det mekanistiske billede af menneske, vi har med at gøre her. Det siger man mere direkte i SDT, altså formulerer det upfront, hvad er det for et billede af menneske, vi forudsætter her. Den sidste pind, jeg vil sammenligne med, det er, hvad kan man sige, klinisk psykologi, som vi som kender den, fokuserer på negative outcomes, altså alt det, der typisk går galt med mennesker, og det er jo derfor, man går til en psykolog, det er fordi, man har det dårligt, og det er fordi, man lider af fobier, eller angst, eller depression, eller nogle af de andre ting, som den kliniske psykologi, og ganske udmærket jo har fokuseret på igennem de sidste mange årtier, og hvor positiv psykologi har valgt et andet fokus at sige, at kigge på de positive aspekter, altså der, hvor livet giver sig udtryk i styrker og positive emotioner og meninger, velvære og alle de der andre ting, som man undersøger i den positive psykologi. Så det er ligesom to forskellige, en negativ og en positiv psykologi, kunne man stille de her to velkendte former op for, hvor man i SDT egentlig benytter sig af et fælles princip til at forklare begge dele, både det negative liv og det positive. Og det er altså behovstilfredsstillelse. Det er der, hvor internaliseringen går op, og vi skaber et integreret, helhedspræget liv for mennesker, men det kan gå galt, og det er ved behovsfrustration. Det er altså der, hvor vi falder igennem, og hvor mennesket viser sin sårbarhed. Jamen det er simpelthen, godt tager vi udgangspunkt i behovene, og siger, at vi har en behovspsykologi her. Vi har en forståelse af menneskelivet som noget, der kun udfolder sig, hvis visse betingelser er til stede. Og det er dem, som SDT kalder for autonomi, kompetence og samhørighed. Når mennesker oplever de ting, så har de det godt, og det kalder man så i SDT, så har de fået deres behov tilfredsstillet, og det giver så de positive outcomes i livet. Men der er hele tiden muligheden for, at nogle negative outcomes realiserer sig, fordi livet er ikke perfekt, og vi lever i langt fra perfekte kulturer og organisationer og familier, så det er klart, at vi oplever behovsfrustrationer, vi falder igennem, og livet bliver mindre end perfekt. Men det er altså det samme princip, der forklarer begge dele. Så i den forstand behøver vi ikke nogen sondring eller noget skel mellem en negativt orienteret klinisk psykologi og en positivt orienteret positiv psykologi. Begge dele kan rummes inden for STT's menneskesyn. Nå, det var, jeg vil sige her, og det er vist godt, jeg slutter her, mens jeg stadigvæk har lidt stemme.
Sidste slide her oplister den litteratur, jeg har brugt, og den kan man jo kigge nærmere på. Tak for din opmærksomhed.